Så er vi hjemme, far. Ja. Hey, skovhugger. Nej. Under bordet, lillebo. Under bordet. Og så havde hun bare den største junkser. Det var helt vildt. Det var lige før jeg bare kom ud over hendes ansigt. Nej, det tror jeg ikke fint, ikke? Jo, men du skal ikke følge det. Der er jo en familie i det. Ja, skidt være med den familie. Den kan finde et andet sted. Jamen, naturen er jo også lidt. Ja, det går nok. Lad os nu fælde det. Nej, det går jo ikke. Du kan jo se. Nej. Lad os nu fælde det, Det skal bror. bare leve videre, ikke? Lad os nu fælde det. Nej. Vi kan gå videre. Nå. Okay. Det siger jeg. Ja, lille Bo, det gik. Skoven, det gik os vej. Nu var jul i fred. Ja, nu bliver det en god jul, jo. Kom, lad os gå indenfor igen. Så, lille Bo, så vil jeg hellere gå ind og pakke gaven op her. Og den ser rundt om juletræet. Og så ham, Henrik, den sidder stadig i sofaen og fapper. Helt ærligt, Henrik. Tag dig sammen. Nej. Henrik, altså. Det er jul. Det er jo der 5. Kom men altså. Kom men, dreng. Så danser vi rundt om juletræet. Lalalala. Så, lille Bo. Nu skal du bare se, hvad jeg har købt til dig. Det er den der pakke der. Var det noget, du kunne bruge? Ja, Hvad var det så? Kan du fortælle mig det? Assassin's Creed Cold Edition. Yeah, det er godt. Er du glad, Bo? Jo. Så bliver det en god jul alligevel, hva'? Selvom ham Henrik, han ikke laver en skid.